desværre står på ophavsmændene ikke med her lige i dag. Men til gengæld er det de to, der skal synge sammen på scenen. Trine Jepsen og Christian Bang. Trine, det er ikke første gang, du stiller op til min Melodi Grand Prix. Sidste gang var i 1999 sammen med Mika Tessen. Og nummeret, det hedder Dengang. Og det gik jo rigtig godt med, at faktisk er I vandt og blev nummer 8 i det europæiske Melodi Grand Prix. Christian, du har ligesom Trine været med i en række musicals, har I hørt. Og er det det, I mødte hinanden? Nej, det er det faktisk ikke. Trine, har vi mødt hinanden i studiet for første gang for nogle dage siden. Nå, javel. Hvordan gik det til? Jamen, det var noget med, at der var nogen, der havde skrevet en sang, og så skulle de finde nogen til at synge. Og så tænkte jeg, at det skulle være Trine og mig. Så gik de rundt til forskellige musicals og hentede jer? Nej, det gjorde de ikke. Nej, okay. Christian, du burde lige sidde derhjemme, ikke? Altså, du studerer jo til skolelærer. Ja. Hvad er det for noget? Du har slet ikke tid til det her. Nej. Altså, jeg skal forhåbentlig gerne være færdig til sommer. Okay, hvad er det? Skal læsefag? I noget dansk og engelsk og samfundsfag. Så der er ikke noget musik? Nej, slet ikke musik. Hvordan kan det være? Der er forskel på godt selv at kunne lide at være på en scene og stå i et musiklokal med 25 små børn. Ja, det er det. Du tør simpelthen ikke stå. Jeg tør simpelthen ikke stå, og så er jeg ikke så tosset med psykologen. Okay. Det er ikke så sjovt med de der. Nej, det er ikke. Okay.